Faste situationer. Frispark. Faste situationer er lige med 50% målchance i futsal. Derfor kræver det træning af både det defensive og det offensive i for eksempel en frisparksituation. Forsvarsmuren kan stilles op enten flat, når frisparket er midtfor, eller forskudt, når frisparket er med vinkel på målet. Stil tre mand i muren og en mand på stregen, når frisparket er tæt ind under mål. Målmanden skal stå lidt foran målstregen, så han har plads til at bevæge sig, og det er målmanden, der skal dirigere muren. Den offensive træning består i at træne det præcise og direkte spark. Og træn forskellige kombinationer, der kan bringe holdets bedste sparker fri til afslutning. Find på egne frisparksvariationer. Lad spillerne byde ind med deres favoritkombinationer. Træn både det defensive og offensive. Roter spillerne i øvelsen. Træner kombinationer både til højre og til venstre side. Brug spillernes kreativitet. God øvelse til midt i træningen. Træn også hjørnespark og andre faste situationer.